Kære Åse, det er lørdag den 27. september 2014. Klokken er lige ved at være 6 om aftenen. Jeg har været i byen, og jeg har hentet nogle blomster, som jeg synes, der ville være pæne, og så også være lidt i din farve. De er lige knap så mørkerøde, som du sikkert gerne vil have. Og så må jeg sige en ting, jeg overtræder reglerne. Jeg har sat blomsten på eikeskrav. Det må jeg ikke. Men nu får den lov til at stå der lørdag og søndag, og så kan vi ikke gøre mere ved det. Jeg er ikke glad for den nye ordning, hvor vi skal sætte blomsterne derhenne. Et eller andet sted herhenne. På kanten af plænen. Det passer mig ikke. Så nu overtræder jeg reglerne, og så må det være, som det er. Jeg håber, I har det godt deroppe. Og jeg siger mange tak for fødselsdagsgaven. Som sædvanligt har jeg først pakket den op i dag. Og så fik vi fejret Ejgil på hans, nu må vi tænke os om, hans 79,5 årsdag. Til næste marts ville han være blevet 80. Det er mærkeligt at tænke på, men vi må jo trods alt være glade for én ting, det er bare at skal sige det. Vi må være glade for, at vi er her stadigvæk. Og det tror jeg egentlig også, han gerne ville have været. Ha' det godt, helt til hele familien, og have et godt efterår, alle sammen, her fra Korsør.